udtrykke ønske og håb om, at Inger Vest kan blive endnu en brik i et udviklingsfællesskab til gavn for hele Ringkøbing Skjern Kommune. Og så vil jeg godt anmode borgmester Inger Enevoldsen, formand for forsyningen Erling Gårdsdal, og ministeren om at være klar til at klippe snoren her i fredag. Alt mens jeg overgiver ordet ikke til Esben, ikke til Esben Lunde, men til uddannelses- og forskningsminister Esben Lunde Larsen. Tak for ordet, som nu er dit, Esben. Værsgo. Invitationen til at komme i dag og sige noget her. Se, den tyske digter Goethe har sagt, at arkitektur er som frossen musik. Og når vi står her i dag i dette pragtværk af en bygning, så kan jeg næsten ikke tænke på noget, der beskriver det bedre. Arkitektur er frossen musik, forstået på den måde, at musik jo blot er noter, anslag og takter uden liv, hvis ikke man forstår deres indre sammenhæng. Og sådan er det også med en bygning som denne. Den er fuld af materialer i form af cement, træ, glas og stål. Men det er jo blot materialer uden liv, hvis ikke man ser dem forbundet og forstår deres sammenhænge i det, der former en bygning. Og så har musik og arkitektur det til fælles, at ifald vi som lytter eller beskuer ikke har hjertet med, så bliver det aldrig til klang eller til skønhed. Skjern Kommunes udviklingsstrategi. Ja, faktisk endnu et, for som ministeren var inde på, så er vi nået i mål med Ringkøbing Skjern Kulturcenter, og i horisonten der kan vi jo se konturerne af et boligområde Ringkøbing K og et udvikling af Hvide Sandehavn. Som borgmester der er det jo tydeligt at få øje på den rivende udvikling, vores område er i gang med, og jeg er stolt over de resultater, vi har formået at skabe i fællesskab med Erhvervscenteret Ringkøbing Skjern Forsyning i forbindelse med opførelsen af InnoVest. Tak til jer for et godt og et konstruktivt samarbejde. Netop fællesskabet er vigtigt at trække frem på en dag som her, som denne. Den økonomiske støtte og opbakning, som InnoVest har mødt fra det lokale erhvervsliv, er også medvirkende til, at vi alle står her i dag. Og derfor skal der også lyde en særlig tak til jer. Og det er også noget, der har kostet rigtig mange personale ressourcer i Ringkøbing Skjern Forsyning. Stort tak til alle jer medarbejdere, som har lagt meget energi heri. Og ikke mindst en stor tak til Søren Jakobsen og Finn Jessen for jeres indsats, og ikke mindst her i selve byggefasen. Vi har fået en fantastisk, anderledes, spændende bygning, som med sin størrelse og form fylder godt i landskabet. Og ikke mindst valget af de varme orange farver gør, at bygningen adskiller sig positivt ud. Vi har fået en bygning med lyse og venlige kontorfaciliteter i et åbent, transparent miljø med mange glaspartier. Arkitektens tanker omkring åbenhed, nærhed og synergi synes jeg til fulde er blevet opfyldt. Men det kan I jo så også ved selvsynet selv konstatere, når I kommer rundt og ser bygningen. Uden gaver. Sådan siger vi. Og vi vil allerførst, eller jeg vil allerførst, sige stort tillykke til Viggo og Bo og hele teamet bag InnoVest, Ringkøbing Skjern Forsyning og Ringkøbing Skjern Kommune. Respekt, Bo, for din vedholdenhed og arbejdsomhed. Igennem alle de år, det er godt gået. Jeg hedder jo Kirsten Ostersen, som Viggo sagde, og jeg står her faktisk på vegne af Bevaringsforeningen for Skjern Friluftsliv og så for nogle virksomheder. Bevaringsforeningen var med til at udvikle et spændende svømmesøprojekt sammen med lokale og anlægsfonden og arkitekterne fra Kras, lokalt regnet af Spej og arkitektfirmaet Klar samt Junkerhaven fra Sjælland. Goddag, Bo. Goddag. Nu var jeg her i forsommeren med rundt her i det fantastiske InnoVest, imens det var fortsat under opførelse. Og det var lidt svært at danne sig et indtryk af, hvordan det ville blive. Nu står det færdigt. Lever det op til de forventninger, du havde,
da det her projekt startede. Ja, det lever fuldt op til de forventninger, som vi har haft i projektet, og det ser også ud i virkeligheden, som det har set ud ind i vores hoveder. Vi håber så selvfølgelig, at det også virker på andre, ligesom det har virket på os, som et fantastisk byggeri, der er meget let genkendeligt. Det er jo i hvert fald et byggeri, der naturligvis, som du selv fremhæver, måske har nogle farver og den slags ting, men det falder jo fantastisk godt i på det her sted, hvor det ligger så tæt op ad vores enge. Og man kan jo også se, at det har været med i jeres bagtanker. Ja, altså det, oprindeligt så har det hele tiden været sådan, at vi vil gerne lave et byggeri, som tog afsæt i det sted, det var. Altså det er naturens former. Det har så været lidt forskellige former, der er taget afsæt i, men det er simpelthen naturen, der har været inspiration til det her hus. Så huset er sådan set skræddersyet til stedet, og på den måde bliver det også sådan et udtryk for den natur, vi har her på mange leder i virkeligheden. Jamen jeg er helt overbevist om, at der vil være en rigtig masse mennesker, der i fremtiden vil nyde godt af InnoVest og det, som InnoVest tilbyder. Især på uddannelsesområdet. Vi håber jo på, at huset i sig selv kan være en slags katalysator for ting. Og vi havde jo den glæde i forbindelse med projektet kørt, at vi havde HIH indover, og der havde vi nogle unge studerende til at se på projektet, og de gik jo fra at sige, hvornår kommer det, hvornår kommer det, så vi kan komme herud. Og det synes vi jo egentlig var ret fantastisk. Og det er også det, vi møder, at det er, at folk de siger, jamen det var et fantastisk hus, jeg kunne jo godt tænke os at være. Så jeg tror, missionen er lykkedes på det punkt. Jeg vil gerne på vegne af Skærens borgere og Ringkøbing Skjern, kommunens borgere især, siger rigtig mange tak for det initiativ, der ligger bag. Jeg tror, vi alle sammen får glæde af det. Og især tak for jer, der har stået bag hele projektet undervejs. Jamen selv tak. Vi håber, at alle i Ringkøbing Skjern Kommune vil tage huset til, så vi får det rigtig meget brugt til glæde for udviklingen i vores område. Tak for ordet, Bo Christensen, og held og lykke. Jo tak. Så vi siger, Inger Vest, længe leve. Hurra! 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 Og så er bøsevognen klar. Tak.